Der er stor forskel på aflygter. Så nu prøver vi lige at vise her, hvor stor forskel der rent faktisk er. Her har vi en Owlbyte Mini. Det er nemt at se ravet mellem stenene. Her har vi en ravlygte, som supermarkederne er rigtig glade for at sælge. Det er ikke så nemt at se ravet mellem stenene. Så der er stor forskel på, hvilken ravlygte man vælger. Så vælg den rigtige.